Mit navn er Merete Smile, og jeg er forperson for Patientforeningen Modermærkekræft, også kaldet PAMO. Formålet med PAMO, det er at sikre, at vores medlemmer de har den seneste information inden for området. Ikke kun behandling, også andre områder, de psykiske osv. Derudover så rådgiver vi, støtter og vejleder, og vi har åben telefon. Vi har netværksgrupper rundt omkring i landet, hvor du kan møde andre i lignende situationer i et lukket rum, men personer, som er i samme situation som dig i øjenhøjde, som har erfaringer, som dit øvrige netværk ikke har. Den anden ting, vi også gør, det er, at vi hver andet år har en modermærkekræft weekend, hvor vi netop har fokuseret på, jamen, hvordan forebygger vi modermærkekræft? Hvordan får vi det opsporet? Hvordan finder vi ud af, at det er modermærkekræft? Hvad kan vi selv gøre? Hvordan er behandlingen? Hvordan er bivirkningerne? Hvordan er opfølgningen? Og herunder, hvordan er senfølgerne? Så har du spørgsmål, så kan du gå ind på www.pamo.info og så se under arrangementer, eller hvordan du kan blive medlem. Og hvis du er i kontakt med mig som forperson, så ringer du bare, telefonnummeret står der. Ikke bare i Danmark er det dig, der startede immunterapi i 2012, men det har jo udviklet sig, og heldigvis over lille Danmarks grænser, så også internationalt har du evnet virkelig at være i fokus på alt det, du gør. Og vi er jo lykkelige her, for det er jo virkelig det vigtigste for en patient selvfølgelig, når de får en diagnose. Hvad er min chance for at leve videre? Det er helt fint. Det er en virkelig stor ære, og også helt uventet. Jeg vidste ikke, at det skulle foregå i dag. Jeg troede bare, at jeg skulle overholde oplægget. Ja. Men jeg er jo virkelig stolt af, at jeg er jeres ambassadør. Og jeg håber også, at I synes, at jeg tager vare på det, med at jeg fortsat kæmper for, at vi får nye behandlingsmuligheder til modermærkekræft. Jeg synes, at denne her skulptur er fantastisk, fordi for mig, der ligner det en kræftcelle, der gisper efter vejret, mens immuncellerne angriber. Så jeg synes, det er helt fint.